Skat! Godmorgen. Godmorgen, skat. Se, hvad jeg har købt. Hvad er det? Det er vores nye robot. Hvad skal vi med den? Jamen, det er ligesom at have en butler. Altså, den kan rydde op og gøre rent og vaske tøj, så det behøver du ikke gøre mere. Siger du, jeg ikke behøver at gøre det mere? Nej, undskyld, vi selvfølgelig. Men den ser mega uhyggelig ud. Ej, den ser da sød ud. Og prøv at se, den smiler os. Nå, lad os tænde den. System aktiveret. Klar til mission. Fedt, mand. Hej, jeg hedder Nicky. Jeg har tændt den nu, skat. Skal du ikke se den? Nej, tak. Nå, men velkommen til dit nye hjem. Jeg håber, du bliver glad for at være her. Vi skal nok få det sjovt, tænker jeg. Hovsa! Hvad sker der derinde? Ikke noget, skat. Robotten skal bare lige kalibreres. Nu går der ikke noget i stykker, vel? Nej. Robot, du må godt lige rydde op her. Og her er der en støvsuger. Skat, har du set mine nøgler? Ja, de ligger ude i entréen. Ja. Jeg smutter. Kommer du lige at sige farvel? Ja, jeg er robot, der fortsætter med at rydde op. Unødvendigt gulv. Du sørger lige for, at den robot ikke ødelægger noget, hvad? Jo, rolig nu, skat. Den er jo designet til at hjælpe os. Se, Sina. Hej. Robot, når du er færdig, så kom lige ud i køkkenet. System har brug for at tømme olie. Nå, jamen så tøm din olie. System er klar igen. Det var godt. Har du forresten et navn? Jeg er TXQ 5000 Model D version 2,1. Okay. Skal vi ikke bare kalde dig Jørgen? Nå, hvad siger du til det? Jørgen er et rigtigt robotnavn. Nej, vent lidt. Vi kalder dig Anders. Du ligner lidt en Anders. Okay, jeg hedder Anders. Fedt. Jamen Anders, du må godt lige tage opvasken, så min kone ikke behøver at gøre det. Hey, hvad så? Ikke så meget. Det var bare hjem og slapper af. Hvad? Og det er bare Anders, der larmer ved opvasken. Ja, Anders, min nye robot. Han er virkelig effektiv. Okay? Færdig. Ja, vi snakkes. Hej. Anders, jeg tager lige ud og handler. System har brug for at tømme olie. Ja, men det gør du bare. Hvad så? Vil du gerne med ud og handle? Hvad er det? Jamen, det viser jeg dig. Så kan du gøre det næste gang. Unødvendig lygtepæl. Nå, vil du køre? Gå væk. Nå, okay. Men jeg vidste ikke, du kunne køre. Så bare sæt dig ind. Yes, du kører bare. Vi skal i Superbrugsen, så bare til højre dernede. Husk lige, at man kører i højre side i Danmark. Venstre side er bedst. Okay.
Yes, så er vi her. Det var godt kørt. Unødvendigt køretøj. Hej skat, jeg sidder herude. Hvad er der sket med vores hus? Hvad for noget? Alting er jo fuldstændig ødelagt. Nå, jeg får lige Anders til at rydde op bagefter. Hvem er Anders? Ja, vores robot. Han er i gang med at fjerne ukrudt. Det bliver så fint. Den ødelægger jo haven. Nej, rolig nu. Anders, du må gerne begynde at fjerne ukrudt over den anden side. Ja, derovre. Altså, hvad er det, der er sket? Hvad? Køkkenet er fuldstændig ødelagt. Nej, du overdriver, skat. Nej, og se sofaen, den er helt brændt. Sådan skal den se ud. Og der er hul i gulvet. Fjerner ukrudt. Og hvad med det vasketøj? Hvad er det, Det er ikke robotten, det er ikke Anders.